Hej. Du skal høre om poler og molekyler, og det har stor betydning for blandt andet om vand og olie kan blandes eller kan opløses i hinanden eller ej. De polære molekyler, de indeholder typisk polære elektronparbindinger. Her ser vi for eksempel hydrogen og klor bundet sammen af sådan et fælles elektronpar. Og det fælles elektronpar bliver trukket en smule over mod klor, så det gør, at klor får en minuspol, mens hydrogen får en pluspol. Det var altså det, vi kaldte en polær elektronparbinding. Og for at afgøre, om en elektronparbinding var polær, der kiggede vi på de her elektronegativiteter, altså atomernes evne til at tiltrække de fælles elektroner, hvor klor har større evne end hydrogen har. Så hvis forskellen er lille, så bliver bindingen ikke polær eller upolær. Der bliver altså ikke den her plus- og minuspol. Mens hvis forskellen er tilstrækkeligt stor, ja, så bliver der en lille plus- og en lille minuspol, som vi skal angive. Og vi siger, at bindingen er polær. Så de polære bindinger, det er typisk sådan noget som O og H, C og O og C dobbeltbundet O. Det er dem, man som oftest møder. Og i alle tre tilfælde er det oxygen, der er det mest elektronegative og dermed får en lille minuspol. Upolære elektronparbindinger. Nogle af dem, man oftest møder, er C og H. C og C er jo i det hele taget, når to ens grundstoffer binder til hinanden. Så det skal vi bruge om et øjeblik, for nu skal vi afgøre, om molekyler er polære eller ej. Og molekyler indeholder typisk flere elektronparbindinger. Her for eksempel vand, der har to elektronparbindinger. Og vi kigger på dem en af gangen. O og H. Er det en polær binding eller ej? Og vi kigger i vores oversigt her og ser, at den er sørme polær. Så vi skal altså have et lille minus og et lille plus. Og den anden binding herover, det er samme historie. Den skal også have et lille minus og et lille plus. Så vi kigger altså på en binding ad gangen. Når vi så skal afgøre, om hele vand her er polært eller ej, så må vi kigge på, er stoffet domineret af polære bindinger? Det må vi nok sige ja til. Det har faktisk ikke andet end polære bindinger. De er klart i overtal. Og har det så en lille plusende og en lille minusende, så kan man tegne sådan en streg nogenlunde her ind igennem vand. Og se, at de positive ender, de positive små ladninger, de er alle sammen under stregen. Og de negative, de er alle sammen over stregen. Så det vil sige, at vand har altså en negativ ende, det var heroppe, og en positiv ende. Så vand er helt klart et polært molekyle. Vi prøver at kigge på et andet molekyle her, det er heptan. Det har væsentligt flere elektronparbindinger. Og vi skal igen kigge på dem en af gangen. Der er bindingen her mellem C og H, og der er også nogle bindinger mellem C og C. Så hvis vi kigger på vores oversigt, finder vi begge de to bindinger blandt de upolære elektronparbindinger. Så alle de her forskellige CH-bindinger og CC-bindinger, de er alle sammen upolære. Så på den måde kan vi ret hurtigt komme frem til, at molekylet her er ikke domineret af polære elektronparbindinger. Og alt i alt er molekylet her upolært. Der er simpelthen ingen polære elektronparbindinger. Og dermed bliver der heller aldrig en plusende og en minusende. Nu bliver det lidt mere kompliceret. Her kigger vi på etanol. Og
Det har nogle forskellige bindinger i sig. Der er både nogle CH-bindinger, og der er nogle CC-bindinger, som vi så før. Var de begge dele var upolære. Så der skal vi altså ikke have sat lille plus og lille minus på. Til gengæld skal vi det ved O og H. Det er en polær elektronparbinding. Og det samme gælder O til C. Det er også en polær elektronparbinding. Så hvad gør vi nu? Er molekylet domineret af polære elektronparbindinger? Ja, der må vi simpelthen tælle antallet af polære bindinger, og jeg får det til 2. Og så må vi tælle antallet af upolære bindinger. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dog er det sådan, at de polære elektronparbindinger, de vægter væsentligt mere end de upolære. De polære betyder simpelthen mere. Så derfor har vi lov til at gange med 6, når vi skal vægte, hvad der betyder mest. Så det vil sige, at de polære bindinger har en værdi på 12, og de upolære på 6, og dermed vinder de polære. De giver simpelthen en større betydning end de upolære. Så alt i alt må vi sige ja. Stoffet er domineret af polære elektronparbindinger. Der er nok af dem til, at de bestemmer. Har stoffet så en plusende og en minusende? Ja, der kan vi ligesom med vand så nogenlunde lægge en linje ind her. Der siger, at vi har plusserne på den her side, og vi har minuserne på den her side. Så det bliver også et ja til den. Og alt i alt betyder det, at etanol er et polært molekyle. Det er ikke så overbevisende, som det var med vand, men det er stadig polært, i og med de polære bindinger dominerer, og der er den her plus-minus ende. Så det var sådan set lidt om de polære molekyler.